Den her quiz har jeg oprettet i PowerPoint med sådan nogle slags hotspots, hvor brugeren kan klikke i nogle felter og få at vide, om man har klikket rigtigt på et skærmbillede. Det kunne også være sådan en form for multiple choice, hvor jeg laver nogle knapper, som man så reagerer på, hvis man rammer en rigtig eller en forkert. Og man kan linke dem sammen med de her knapper, så man kan få lov at prøve igen, indtil man rammer det rigtige,